Hej og velkommen til min video. Som I kan se her, så er vi sådan set ved at lave græskarhoveder. Og nu kan I se det monster, Laura lige har lavet her. Og nu drejede hun lige. Hun er ved at tegne en flagmus på. Da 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 da. Monster, hva'? Og så har vi så et mere, hun skal have lavet. Men det ved jeg så lige. Skal det være nu, eller skal det være i morgen? Og så har vi de lys der. Prøv lige at tage lyset der, Laura. Så regner vi med at sætte den der ind i. Så ser jeg, om ikke det kan brænde lidt bedre, end når vi bare har sådan en fyrfad i. Så nu vil vi sætte den udenfor, og så bliver den jo tændt her, når det bliver mørkt. Og så har vi også købt mere. Hvad har vi mere købt, Laura? Jeg kan lige vise jer herude, vi har pyntet lidt herude ved døren. Det er meget lidt, men der er lidt pynt derude. I kan se, der hænger sådan en monster derovre i lampen, og så har der lige sådan en hånd der med en krog i os. Lidt spooky! Og så har vi lige ringklokken, den duer godt nok ikke lige helt mere. Nu har jeg også haft den på år, men det der monster deroppe, når han kommer i gang, Og så havde Laura fået nogle flere stikker, og så havde du af. Vi ser, hun har. Vi var lige hjemme og fikse mig og René, så fandt vi den her. Den er nu meget sød, synes jeg. Så står der BOO! Og så var der sådan en anden en også. Og der står Happy Halloween. Og så har hun så nogle fra sidste år af os til, altså det er jo sådan Windows. Nogle af dem her spøgelseshus, eller kirkegård er det, Laura, var det ikke? Ja, det tror jeg. Og så har hun også lægt dem her. Flagermus. Så det bliver lidt spooky, når hun skal ned og pynte hendes vinduer, og hvad vi ellers har rundt om. Og så har jeg jo lige været ved at pynte lidt herinde på lamperne. Det er sådan lidt skeletter, der hænger her. Det er lækker, lækker. Hvad laver? Nu er vi til at spise her, og det bliver da spooky med sådan nogle drablige nogen her. Så har vi lige lidt herovre også. Lidt græskar. Vi også skal sætte lys i. Og lidt pyntegræskar har vi. Og en anden en. Og vi kan lige vende kalenderen, fordi vi har jo den 24. i dag. Sådan der. Og ellers så er Laura jo ved at gøre klar til i morgen. Hun skal i skole. Ikke? Det synes hun ikke lige. Hun kan godt lige bruge nogle mere sammen med hendes mor. Men den går ikke. Og som I kan se, så har Laura jo også lige fået farve hår. Det skulle vi lige prøve i går også. Det bliver grøn. Nu er Laura jo rødhåret, så måtte vi jo prøve noget. Så måtte vi jo prøve noget, vi kunne se i det hår, for det er ikke nemt, hvis man skal have lilla og sådan noget. Så kan det ikke så nemt at se. Vil du se, om du kan få dem ind? Den lys ind. Lad os lige sådan hun. Der er lige bist derinde. Nå. Ja, det var også en kras af katten. Det eller. Så det er sådan det, vi har lavet i dag, og så har jeg. Så har René og jeg været i år så forhandlet ind det hele ugen, og så vi har lidt at gå med fryseren og rundt om. Så, vil du prøve at vende om? Lige samle den op. Jeg havde vel lukket den, havde jeg ikke? Så blev det sådan. Så nu vil vi gå og sætte den udenfor, og så kan være, vi laver en video senere, når vi har fået lys og det hele i. Ja, altså nogle
Halloween chokoladebolle, der jeg fandt op i Lidl. Spooky øjne. Men nu vil vi slutte videoen af, og så laver vi en igen senere, når vi har tændt dem udenfor. Så tak fordi I så med, og husk nu at abonnere. Vi glæder os hver gang, vi kan se, at der er en, der har abonneret på os. Kanal. Ikke godt, Laura? Mm. Så, moin, vi er strøgen.